Steffen, kender du ikke en god podcast om service på dansk? Og jeg tænkte, selvfølgelig gør jeg det. Jeg kunne ikke lige svare på stedet, men jeg tænkte, det måtte jeg lige hjem og undersøge, og se om jeg ikke kunne finde en god podcast, der behandlede noget omkring kundeservice, service generelt. Efter jeg havde kigget, fandt jeg ud af, at der absolut var ingenting. Det var nærmest svært at finde noget på engelsk bare. Så hvad gør man ved det? Jo, man tager selvfølgelig sagen i egen hånd. Så Jakob og jeg snakkede sammen og tænkte, hvorfor er der ikke en podcast om kundeservice på dansk? Vi har allerede mega lange og nørdede samtaler om netop kundeservice, så vi blev enige om at sige, lad os da prøve selv at gøre det. Så vi har kastet os ud i Service Brief. Service Brief giver dig 10-15 minutter per episode, hvor vi vender et eller andet emne inden for kundeservice. Om det er de kompetencer, du skal have, om det er ledelse, om det er hvad NPS er, hvad churn er, alle de her forskellige begreber. Det er de ting, vi behandler i Service Brief. Vi tager dem overfladisk, så man hurtigt får et indblik i hver enkelt ting, og så kan man altid selv dykke den videre ned. Men lyt med!